komme med forskellige former for bistand. Det behøver altså ikke at være en dansk fregat i Østersøen, men det kunne det være. Det kunne også være flere NATO-fly i Polen og i de baltiske lande, og det kunne også være egentlige tropper, som man sender. Men det kan altså også være på den diplomatiske front, at man gør russerne opmærksom på, at NATO er parat til at rykke ud. Endelig så kunne det være noget med, at man tog fat i den udrykningsstyrke på 25.000 mand, som NATO har, og kører den i højeste alarmberedskab. Men det får vi alle sammen at vide lidt senere på dagen. Så Svending, er det mere symbolik, end det er konkrete tiltag, man forventer at komme ud af det her? Det er forberedelse til mulige konkrete tiltag, hvis vi skal sådan sige det på diplomatisk vis. Men det er også et udtryk for, at hele grundlaget for NATO's nuværende strategi er ved at blive pillet fra hinanden. NATO har jo efter ophøret af den kolde krig, efter at muren faldt, ændret sin holdning til Rusland og har haft den grundlæggende holdning, at der ikke var nogen trussel fra Rusland, og man kunne roligt koncentrere sig om Irak og Afghanistan i stedet for. Nu er holdningen velholdningen være den, at Putin har trukket tæppet væk under den strategi, og man bliver nødt til at finde en anden. Så det her møde kan man også roligt se som et første skridt til at forberede det NATO-topmøde, der skal komme til sommer, hvor man bliver nødt til at forholde sig til en helt ny situation i Europa. Der har her til morgen været, og formiddagen også været, ro på den ukrainske Krimhalvø, og dermed ser det ud til, at det ultimatum, som Rusland angiveligt gav de ukrainske tropper på Krim om, at de skulle overgive sig, og ellers ville Rusland indlede et militært angreb, altså ikke bliver til noget. Det forlød i går, at Rusland ville angribe Krimhalvøen, hvis ikke de ukrainske styrker havde overgivet sig inden kl. 4 her til morgen, og det skete altså ikke. Selvom der har været ro i løbet af natten, så er situationen stadig spændt, vurderer den ukrainske ambassadør i Danmark. We don't know what to expect here, but we hope that everything where my tracks have stood out 0.60 kilometer path for me netter 21 second or 8.3 kilometer I think you know about it. There were several attempts to catch the to occupy the provincial provincial administrations in a number of cities in the south and the east of Ukraine. Og på TV2 News følger vi naturligvis situationen omkring Ukraine og de forskellige møder, der holdes både i Danmark og i Bruxelles i løbet af dagen. Det er de fattigste danske børnefamilier, der rammes, hvis børnechecken ændres til et skattefradrag, som de borgerlige partier har foreslået. Det viser beregninger fra Skatteministeriet, og de beregninger får nu Venstre til at ændre kurs. På flere end 30.000 danske familier tjener sig lidt, at de ikke vil kunne udnytte fradraget fuldt, og at dem vil 10.000 danskere helt miste deres børnetilskud, hvis ministeriets tal altså er rigtige. De borgerlige partier ønsker fradragsordning frem for en børnecheck, for at undgå, at en borger kunne sende penge hjem til deres børn. Men der bliver ingen fradrag på børnechecken, i den model, som Skatteministeriet har beregnet, siger Venstres skatteordfører. 140. Det er klart, den model, som regeringen har regnet på, som rammer 30.000 børnefamilier, den duer ikke. Men vi er jo altså optaget af at finde en løsning, og vi er meget pragmatiske i forhold til, hvad det er for noget, der kan bruges. Vi synes jo grundlæggende, at det handler om at bare tage dem til interesser. Så får der er en rimelighed i den måde, vi indretter at bruge så få. Og der må jeg jo sige, at jeg synes, at det er bekymrende, at regeringen har ligget inde med et notat i 3,5 måneder. Det er sammen vildt, så bruger Der er vel omkring 70-80 kroner. I hvert fald i den her bil. Skal der 100 kroner i benzin for at gøre på en sådan to skide spil? En social slagside, hvor man rammer 30.000 børnefamilier. Hvem kan man jo bruge på en bodega på 10 minutter? Så er det bare hellere at køre en tur deroppe hjem igen og så se lidt i stedet for. Det er da helt først. Sammen med vores nabolande er Danmark et af de lande, der bruger færrest penge på vores hospitaler og sundhedsvæsen. Det viser en ny opgørelse fra professor Sundhedsvæsen. Om 500 meter, koldt til højre. Jeg søger til udgave af politikken, og ifølge Jes Søgaard har der været politikken. Men det passer altså ifølge den nye rapport ikke. Ifølge økonomiprofessoren har Danmark ligget højt i opgørelser over sundhedsudgifter, fordi udgifter til ældrepleje og hjemmehjælp modsat andre lande
også er blevet regnet med. Hold til højre, og derefter hold til venstre. Udgifterne er så lave i forhold til andre vestlige lande. Hold til højre, og så til venstre. Jo. Og Camilla, så er der noget med samme, en stor stjerne, der vil ikke trække sig. Til højre. Nej, men vi er ikke ude at stoppe. Nej, til højre. Bjørndalen, som han ellers havde offentliggjort, at han ville allerede inden han leverede et historisk vinter-OL her i Sochi for kort tid siden. Efter en uges tid i tænkeboks, så fortsætter den 40-årige skiskytte-karriere. I Sochi blev det til OL-medalje nummer 13 af medalje, der gjorde Bjørndalen til den største ved et vinter-OL nogensinde. Og i dag skriver han så på sin Facebook-profil, at to på flere topresultater stadig er til stede. En erkendelse, som udskyder karrierestoppet, som endelig forventes i 2016. Det er absolut trælst. Hvor op det er tilbage. Og så til det danske fodboldlandshold, der i morgen møder England. 500 meter. Kasper Svej til højre. Den danske landsholdstrup, og han er målmand med masser af selvtillid. For tiden spiller han og Lester rigtig godt, og er suverænt Englands bedste række. Som holdkammeraterne har 8 point til andenpladsen, og hvis man spørger den danske målmand, så er der en god chance for, at han flyes til højre. Ja. Vi skal stoppe her. Stop. Ellers så kan man jo mest både køre på det. Ja, skal man gå helt stille? Det går nok at trille lidt stille ud. Så er sikker på, at vi kan testkamp, Danmark spiller mod England morgen aften. Et dansk hold, der ikke er kvalificeret til VM i Brasilien, det er englænderne. Til gengæld er der ved være en hel generation af unge spillere, der skal bevise, hvorfor netop de skal med til VM. En af dem er Arsenals unge stjerneskud, Alex Oxlade-Chamberlain, og den 20-årige midtbanespiller er klar til at gribe chancen i kampen i morgen. Ja, så er det lige 60 km ud af deropad. Hold da op, det er bare jo længe siden, at jeg kørte igennem tunnelen. Tunnelen er jo opgået fra, at den gør det. I Aalborg. Søren kører den også. Og fjernsyn kører også. På tre ting, der kører samtidig på telefon. Der er gang en. Superliga-klubben er i gang med at få lukket den næste her med power-batteri, ja, så kan han holde frem i to dage. Nej, en hel uge nok. Det kan gøre. Der er saft, det kan holde liv i en laptop i 2-3 dage. Der er det 3, der skal bruge til en laptop. Så telefonen ikke kan nok holde, den kan nok holde kørt i 14 dage, men ikke hvad de batteri kommer til. Det er da helt vildt. Og så tager jeg kun cirka 8, imellem 8 og 10 timer at lade op, så er jeg til S, så kan jeg holde frem i telefonen 14 her igen. Til at tage det over.
afkørsel i rundkørsel. Det er lige ud. Det er jo nemmere bare at køre lige direkte ind over rundkørsel. Men det kan godt være bil, eller have skib med dem. Prøv at se, et tatus er ved at blive isoleret med rom. Lavet sten. Det er vores støj. Og hvad så med vores hus? Jeg er en superhelt. Og som de bedste superhelte, der er makker, find din rumpartner på rom.dk, så bliver det lavet rum, og du sparer penge på varmeregning. Ja, når det begynder at rumle, er det så meget snart skiftes. Det gør de brændt, det gør de omgående. Man kan da gøre over nettet, hvis bare man scanner bongen ind, og så de kan se bevis på, at den er billigere. Så kan man enten købe for de penge der, at den er billigere, eller også kan man få... Nej, jeg er helt sikker på, at man kan få penge at refundere, og man skal nok købe for den, trods alt. Men det er da også i orden. Watch me now, dance streaming.
tror, det er i dansk kanal. Det er et stort. Så er der nok Sverige og Norge også. Træk tysk kanal. Kost så meget 5 kroner om morgenen. Så kan du se alle programmer på stationer. 48 timer tilbage at se programmet igen. Hvis der er noget for at se eller hvis der er program der er for sent, så kan du gå over. For eksempel hvis du vil se morgen-tv nogen fra starten, så kan du bare gå tilbage og kan da gå tilbage og se det morgen-tv, der var i går. Endnu. Fordi det er 48 timer, man går tilbage. Det er fint. Det er meget smart. Og så er man fri for at have noget som helst standardabonnement, og det skal være en boks eller noget. Ja, jo, hvis man ser på tv, så skal man lige have sådan en, med sådan, hvor det er vist, ikke? Man bare sætter i, og det er alligevel bare fjernsyn, det er. Så kan du se den streaming-tjeneste på fjernsyn omgående, uden at installere noget som helst. Så kan du downloade og vælge program til din telefon, til fjernsyn, hvis du har lyst til det. Det er vældig snit. Og 5 kroner om morgenen, bare det er der egentlig, jeg kan. Der koster det der TV2 Play, det, og der kan du kun se TV2 program, og det koster samme, det koster samme til hus, men der er over 100-130 kroner om morgenen. Og det her, det kan du se overalt, både på computer, tv, og telefon, og laptop, og hvad hedder de, lige de der tablets overalt. 90 kroner om morgenen. Og så har de udvidet med kanaler. Der kommer flere og flere kanaler til hele tiden. Det er faktisk rigtig billigt, synes jeg. Hvis man vil have sådan en streaming-tjeneste der, hvor man, så kan man tage, hvis man for eksempel, så bare tager den her, de der den der gemster til at sætte fjernsyn, hvis man folk skal i sommerhus, så bare tage den med, og så lige stik den i det fjernsyn, der står i sommerhus, så er man klar igen. Nej, der skal selvfølgelig være en internetforbindelse, det er jo betinget. Ja. Okay. Wi-Fi, for det fungerer, for det kører jo over nettet. Internettet. Det er de ene to ting, der skal opfyldes. Og der kan man også bare bruge en telefon som wifi. Hvis man har data-abonnement, der er en ordentlig data-forbindelse i det sommerhus, man er i, for eksempel. Så kører det igen. Fint, fint, nemt, nemt. Som sagt, det er deres femte album, vi har været. Som sagt er det gået ind til en lidt mere luftigt, sådan lidt mere melankolisk udtryk måske. Og kører vi lige under motorvej. Der har altid skulle være en fest, fordi det er 45, tror jeg. Ja, så er det nede. Jo, jo. Altså, den er begyndt at rumle. Det lyder sagt så ud, som det er skamme. Færgården efterhånden. Nu har de måske tænkt, at de godt tør at kigge. Det er også kun 27 til Aalborg.
så det kommer over det lyd og det der fjernsyn, det kører på telefonen. Thank you.
at se bilen, så han skal bilen eller hvor du for sørger, at han kan, det er det forhold, den skal. Det skal ikke være en hånd. Det er jo
altså så langt som mange år siden vi lavede den, er jo lige meget fremsyn med tre spor og det hele. Den er saftsusen, og den har bare 30-40 år gange, som er der. Hvor er vi skal dreje fra der, men... Nå, så bliver det lige mørk, mens man kører ned i tunnelen. Nej, det var nok her, vi skulle op. Nej. Det var det ikke. I hvert fald efter Google Maps. Skud mod en lufthavn, det er rigtigt. Ja. Lidt, om 800 meter, tag frakørselen på højre side. Ja. Mod Lindholm. Flyvepladsen. Lufthavnen. Det er rigtigt. Ja, der har vi da også været ude på køkkenet. Tag frakørselen på højre side, og derefter drej til højre. Ja, det er da næsten nødvendigt, ellers så kører vi den lige ind i et skilt. Drej til højre. Ja. Rundt til højre. Nå, Sundby. By. Woods. Så er vi inde her. Så vi lige ind i byen. Og så se, det var ret langt, vi skulle hen. Åh. 8 minutter, så skulle den være der. Hvis trafikken ellers glider. 7 minutter står det sådan. Så er det lidt derud af. Thomsen. Tommelumsen. Det var helt åndssvagt at holde bag vinden. Men det kan være, at den kan opkøre 60. My tracks have stand out 55,46 kilometer per 39 minutter 39 sekunder per 83,9 kilometer i timen. 49 minutter, det passer mig næsten fuldstændig nøjagtigt efter... Hvad hedder det? Det er Google Maps skrev med at nå frem, og var det skrev 56 minutter. 7 til der, ja, det passer saftsus med inden for en minut eller to. De kan godt nok regne ud, de der. Men det er også et Google-produkt, den anden. Genial. Din fart, 35. Ja, det er til at have mærket. Det vil lå i postkassen dagen efter. Men det kan godt være, når man køber sådan en, hvad hedder det,
station der, så det tager, ja, nej, der har det næsten været, men det havde lagt hende på posthus til mig i morgen. Fordi det er nemlig uden omdeling, så kunne man jo bare hente den i Superbrusen i Ålestrup. Så er han lagt der i morgen, det er 100%. Men var så man da lige var den lille smut i Nørresundby. Det der her, hvad hedder det? Om 500 meter, drej til højre. Klubberen, han bor. Om hvad? Så er det frøken. 5 minutter, altså. Hvorfor søren, så er det. Skal vi dreje til højre her, eller hvad? Hvad du? Ja, her vi skal dreje til højre. Oh, der er rødt lys, mand. For søren. Pis, mand. Det så slet af. Sidder bare og glo på alt muligt andet. Ej, det må være over på den anden side. Vi skal dreje til højre. Ellers så forstår jeg ingenting. Vi skal over, det er banen, vi kører over. Hvad søren er det? Det var det lige nøjagtigt. Ja, ja, vi skal da. Nej, til højre. Ja, det er da ud mod lufthavnen. Det er godt nok for længe siden af det her. Det er nok også. Puh, er det da helt lille slags. Se jo, man. Det er år siden. Flere år siden er jo deroppe. Der er holdt som mur. Der var vi kørt, vi har op hele tiden. Jeg kan bare se. Så er vi snart ved at være. Om 600 meter, drej til venstre. Ja, og var nu vejen dernede? Til venstre? Okay. Lidt efterhånden. Før han der suste man jo rundt, mand, med... Om 400 meter, drej til venstre. Ja, ja. Så er vi der bare. Åh, det er lidt lort. Tyskerne, de laver jo det her beton. Gung. Det går aldrig til, det er sådan noget helt andet. Er det her? Er det her, eller hvad? Nej, det er det ikke. Åh, ja. Hvor står han? Drej til venstre. Der. Og derefter er rejsemålet til højre. Ja, man kan jo bare lytte efter hende, selvfølgelig, i stedet for at sidde der. Hvor er? Det er da lige her, mand. Cool. Er rejsemålet til højre? Ja, ja. Cool job. Værsgo og spis. Hold op, det er saftsus med en ordentlig bæks. Max 20 km i timen. Uden hjuleslip. Så var vi her, søren, fies med plasma. Super duper duper duper. Nå, holder lige en pause i det her film her. Cut. Så kan jeg være her igen. Hold da op. Det tog næsten... Ja, 20 minutter med at få fundet det sag frem. Og så har de været nødt til at lukke pakken op, fordi et serienummer... Jeg gik den igen, fordi den har været lukket op, kunne jeg se. Og hedder forsejlingen, der var brudt, og powerkabler, det lå, det var man ved siden af, så tænkte jeg, at man heller lige går det ind igen. Så var en forklaring, at det var fordi et serienummer, det er der, de var så smart at sætte det i en hvid kasse. Det er en kasse i en kasse, fordi det der er et spil med. Så er de tvunget til at lukke den op for at se det serienummer. Det er da godt smart. Åh, for søren, jeg fire. Den der så. 5 spil med det, der følger med maskinen. Det er næsten 6.000 kroner, mand. Det samme. Huh. Det er da blevet helt skidt, det passer at tænke på. 5.801, næsten 5.600, 5.900. Huh, ja, mand.
Det er godt nok mange ting. Mange penge til lejesager. Så kan man jo sælge sin PS3'er, og så måske få en par tusind eller tre for det. Ej, i hvert fald et par tusind, knap nok måske. Så er der en tredjedel tilbage igen. Og så hvis der er nogen, der vil have, eller købe, PS2'eren som en, hvad hedder sådan noget? Lige se efter hvor kører han, sidder for at sidde og rode med den skide telefon. Sådan. Hjem. 47 minutter. Kører. Altså. Sådan. Nå, den er i gang. Undskyld. Det går så stærkt, man knap kan følge med. Nej, start, det står lige der. Sådan. Om 200 meter, drej til venstre. Ja, så er jeg bare modsat vej. Drej til venstre. Javel, frøken. Og der er en der grøn lys, det var dejligt. Så ryger vi lige ind i Aalborg, hvis vi fortsætter lige ud. Så er vi over statsbaneren igen. Eller bane Danmark. Nå, nu er toget der futter videre. Det er jo her, lige ved at ryge over for rød lys. Så, tis. Hvad søren er, når han hedder klubberen, der lige er fyldt over? Der er også lige fyldt over. Nej, det er tomt lige for den anden. Hvad så? Lasse! Lasse, mand! Han bor i Nørre Sundby. Lige nu går jeg ud fra. Og så er man garanteret budt på en pilsen, hvis man kørte op og besøgte ham. Det er næsten helt sikkert. 99,8% sikker. Også mere end en øl. Så ender med, at man skal have en taxa hjem. Hvis han er ligesom en plejer at være der. My tracks have a stand I all 60,80 kilometer per one time 9 minute or 37 second or 52,4 kilometer I tim in. Okay. Nå ja, du har bare stået og kørt, mens jeg var inde. Så bliver gennemsnitshastighed i hvert fald sænket gevaldigt. Vel, den holder stille i lige 20 minutter. Er det til at blive skidt tilpas, og lige pludselig, når man tænker over, hvor dyre det er lort, det er bare sådan nogle skide lejesager, mand. Og så to er det samme spil, fordi det skal være, ja, man kunne lige så godt lige købe over 69, der blinker de. Fordi man skal jo både have at spille til PS3'eren og 4'eren, lige at kompatibel med hinanden, så snild er det jo, at alle lige spil, hvis nu for eksempel, jeg tror, jeg har cirka 200 spil, downloadet spil til PS3'eren, de kan altså spilles på PS4, og så skal man købe dem igen. Hele lortet, mand. Den er kompatibel, bagud vendt. Sådan en svineri. Det var to og nemlig tilbage, så man kunne bruge helt tilbage, så man kunne spille et eller andet spil. Og der er også flere, jeg mener også, der er flere PS2-spil, man kan spille på PS3'eren. Men den tid, den er over, da du tror. Nu er jeg bare købe igen, og der er lige nogle enkelte af de, hvis man lige har købt de nye spil, for eksempel Assassin's Creed, Black Flag, den er, der kan man vist gå ind på PlayStation Store, når man lukker op, og så kan de se, at man har købt den nye PlayStation 4, og så kan man downloade en opgradering derinde automatisk. Det stod der et eller andet om, den gang jeg købte online. Men det vil jo vise, når lortet bliver startet op. Hvis den overhovedet kan startes op, det pis. Men det bliver da egentlig ret spændende at se, hvor meget bedre den er end 3'eren. Men det er i hvert fald de YouTube-videoer, jeg ser, hvor de sammenligner grafikken. For søren, man, der er virkelig forskel.
Og så lige sådan med at load hastighed og gå ud og spille og starte med det samme. Du, hvis du køber et download-spil i PlayStation Store derinde, 10 sekunder efter den begynder at downloade, så kan du begynde at spille spillet. Så downloader den bare spillet, resten af spillet i baggrunden. Den downloader lige lynhurtigt det, den skal bruge til at du kan starte spillet og komme i gang. Og så på 3'eren, der skal man vente til hele spillet det er downloadet. Hvis så i dag er fyldet spillet. Nej, til højre ind på frakørslen. Yes, der fylder spillet. Det er normalt, så fylder spillet saftsuse med helt op til 15-18, som de er 20 gigabyte bare et spil. Og så hvis nu man har en, det har jeg godt nok, men hvis man har en rimelig hurtig download hastighed på sit internet, så kan det saftsuse med at tage 7-8 timer for at hente sådan et spil. Det er nemlig smart med 4'eren her, så når du har downloadet en tiendel af spillet, så er den klar. Så kan du bare begynde at spille, og så downloader lige resten af spillet i baggrunden, uden du lægger mærke til. Og du kan pause spil og gå ind i andet spil og spille det. Gå tilbage og starte det første spil op igen, og det starter lige præcis, hvor du pause. Det første spil starter det bare op igen, bum lum med det samme. Der er masser af ting, der er skide hammer og skide på. Kører vi lige under vandet igen, da. Det er ellers smart, så skifter, hvad hedder, Google Maps, bang, så den skifter lige til natbelysning med det samme. Så bliver skærmen fuldstændig nedtonet. Så omgående kommer ud, der bliver lyst, bing, så lyser den op igen. Sådan, nu allerede. Dagsbelysning på den igen, det skifter mig en ny måde. Ja, det er smart med alt det der elektronik nogle dage, og særlig noget er det snit. Det er sådan noget, det er godt imponerende lidt, men der er en del, og det kan man også høre på snakken. Så ryger vi mod Aarhus ad. Tracks have a standard of 65.54 kilometer per 1 times 14 minute 32 second and 52.8 kilometer itemen. Nå, det kunne godt være, at man lige skulle skifte over på Watch Me Now igen og se en TV i information. Start forfra, kan det? Vil det? Nej. Elektronisk guide. Det er jo noget, den sejler sted. Så ved man går heller hen og køber en liter mælk.
Det har jo lukket op. Thank you.
Det er også
forretning i både Norge og Sverige og Finland. Hele Norden. Jeg husker, at jeg købte den der PS2, der var også heroppe. Der var bare sådan en udspillet butik, ganske almindelig butik, på størrelse sådan en ganske almindelig købningsforretning. Men det er jo en helt supermarked at komme ind i der. Den er bare eksponeret. Så har man lige brug for det, kan man så sige.
bare lige hæfte sig på her. Fra motoren og så hele vejen baglæns ud. Det var da snilt penge til, for det er lort, der ligger over bagsædet. Den der PlayStation 4. Og så fem spil til en 300-400 kroner stykke. Og en PlayStation 4 til næsten 45 kroner. Ja, jeg er godt nok fuldstændig skør i bæren. Og tænker over, kom til let skør i bæren. En hel morgensløn. Så brugte den på bil i stedet for. Det er skien at være med det. Hest, det er langt stykke. Det er sjovere at spille end det er. Og de 10 km der kører i den her om ugen, det er... Så er det ligesom lige meget. 100 km har kørt på over. Så kan man selv begynde at regne på over. Dividere med 365. Det bliver ikke mange kilometer om året, man kører og sådan. Det var lige før, den lader sig helt over på siden, den der. Det er en der smågris, han kører rundt med. De må da lægge over i den anden side af bilen, når han kommer rundt der. Stakkes dyr. Først så skal vi have en ladetægt, den står. Så her omkring Roskilde med det her live-billede af Frans, jeg har her. Men resten af dagen,
så får vi regn i morgen. Det er godt sådan lige derop der i det hjørne, og der er lige før solen tider frem. For det er hun egentlig ret i. Det der med de sol, den går, og den regn. Ja, der er også formiddag nu for Søren, men klokken er kun 20.12. Jeg sad lige og tænkte på, at vi var langt hen over meter, men det er vi jo stadig. Hold da op, man er jo tidligere. De lukker først op kl. 9 deroppe, nu er man allerede hjemme igen i klokken, kun 20.12. Med bestilling og kom derop og hjem igen. Altså, det er da bare en tjep. Hold da op. Så er de meget tidligere ved at begynde at sælge ud.